synes jeg jo ikke meget for at bruges, men du er fremragende inde i målet i dag. Hvad er det, der gør, at du står så godt? Ja, jeg har et rimelig godt forsvar, og de hjælper mig rigtig meget, så det er egentlig meget nemt at stå i mål i dag, i hvert fald i første halvleg, hvor de bare skyder lige ud, fordi forsvaret står så godt, så det er egentlig en kombination af godt forsvar, og jeg egentlig har en fin dag i dag. Du virker ikke alligevel helt glad med en 3-målsejr hernede i Tyskland. Hvad er det? Hvorfor? Altså, når man er foran med 10 mål, så er det jo mega dårligt, at man ikke bare kan blive ved med at køre på den bølge. Så jeg er træt af, at vi mister koncentrationen, og jeg synes, det er irriterende, at vi kun vinder med 3. Det synes jeg ikke helt er okay, men en sejr er en sejr, og jeg er sikker på, at vi også kan slå dem derhjemme. Nu må vi bare fejle videre og tage dem sejr med, fordi det er det vigtigste. Hvad er det, der gør, at du